svinger mellem altid og aldrig. Stød dit ord til hjertets måner, og dit tordensvanger blå øje rækker himlen til jorden. Fra den fjerne, den drømmesværtede lund, blæser det udåndede imod os, og det forsømte går omkring, stort som fremtidens skygger. Det, som nu synker og stiger, gælder det inderst begravede. Blindt som det blik, vi udveksler, kysser det tiden på munden.